Vil I så ikke noget at ryge? Jo. Hvad, skal vi se at komme i gang? Ja. Hvad er det der? Det her, det er sjovt. Prøv at tage en væs. Jeg har aldrig prøvet det før. Tag en væs. Er det allerede over? Vil du med videre? Klart. Hey Kasper. Hvem er det, du er med? Det er HB fra skolen. Hey, hvad så Kasper? Længe siden. Det er store. Ja, så Kasper, skal du ikke have et hoved? Jo. Her leger. Ja, så også. Værsgo, sæt dig ned. Velkommen til. Jo, tak. Hvad er det der? Det er en bong. Hvad med hovedet? Skal du ikke prøve? Hvordan gør jeg? Jamen, jeg skal nok fylde den for dig, så kan du selv ryge. Jeg ved ikke engang, hvordan man ryger den. Bare roligt, så vi nok får det lært. Nu skal du bare se her. Du skal bare holde på det her hul, mens jeg tænder liner. Og så suger du i røret. Jeps, og når du synes, du vil have røgen, så slipper du hullet og suger. Det skal du nok få det lært. Er der nogen, der har en lighter? Nej. Fuck. Shit. Jeg kommer for sent. Hey, prøv lige, hvad er det her handler om? Du troede vel ikke, det var gratis, det du røg? Jamen altså, jeg gav da ikke noget for at ryge med dig i går. Venner del. Oh shit, men jeg har altså ingen penge i den her måned. Jeg kan godt lægge ud for dig den her gang. Så tager vi dig op og fikser det i dag. Hvad skal jeg så sige deroppe? Jeg giver ham bare pengene, men prøv så at lade være med at komme til at skylde flere. Okay, så tager jeg med dig deroppe i dag. Slap af, tag en skål. Jamen, selvfølgelig skal jeg med. Hvad så? Vil du ikke med op og ryge igen i dag? Nej, det synes jeg heller ikke, du burde gøre. Hvis du ikke gider med mig, så går jeg bare op alene. Hey, vi skal snakke med dig. Så kom ind. Hvad vil I? Har du pengene? Nej, jeg får dem stadig ikke for den første. Det sagde du også sidste gang. Nu skal du høre, næste gang vi kommer, så har du pengene. Kan du se det? Jeg har kraftige baller.